Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget Feed the Beast Ultimate, I don't give a shit, sammen med Ulti Swag. Vi har lavet en masse ting off-cam, som vi lige skal vise jer, så lad os begynde. Hallo? What the? Ej, jeg tror sgu da, vi har nakket den spawner der, altså. Ja, det her, det er en anden en. Den her, den er orange. Nå. Don't care, what color it is, altså. Ej, don't care. Hvor fanden er den henne? Den flyer ind i bjerget og sådan noget. Du kommer den også flyer ind i bjerget, ja. Det, det synes jeg også. Sådan der. Jeg skal have noget mad. Nej, vi har fået lavet rigtig mange ting off-cam. Lidt for meget faktisk, fordi vi sad... Jeg tror, vi sad to timer, tre timer eller sådan noget. Okay. Ja, vi sad, fordi at Birk, han vil godt have en sprutefarm, så vi tænkte sådan lidt... Han vil godt... Hvor langt væk er de der sprutter, du snakker om? Der står det herinde. Hvad står det ind? Oh my god. Ja, vi prøver at lave sådan en... vand, hvor vi så kunne spawne nogle sprutter eller sådan noget der. Ja, de kunne blive spawnet, men så fandt vi ud af, at det lag vi på, det er ikke der, hvor de... Altså, de kan slet ikke spawn på det her lag. Altså blæksprutter, de kan slet ikke spawn på det her lag. Ja, jeg mener, det var... de spawner i vand, stillestående eller source block, mellem 62 og 42 eller sådan noget. Ja, men du kan se nu, der i vores akvarie her, der er altså kun en skelet, åbenbart. Jamen, jeg kan se, at de kan spawn hele vejen nede der, inde på gulvet der. Og så var der også noget rigtigt tale med de her bier her, fordi Birk er jo totalt bimaster, og jeg tror også på et tidspunkt, så skal han nok forklare lidt mere om dem, fordi jeg ved ikke så meget. Jamen, jeg kan sagtens lave et bi-afsnit på et tidspunkt. Men, men det, der var irriterende, det var jo, at vi... Hvad hedder det biome, vi er i? Det hedder altså Green Hills. Green Hills. Jeg ved ikke, om det er det biome, der også er deroppe, men det er, hvis du kigger inde i user interfacen på, ja, nu kigger jeg lige med, den der står, der hvor der står sådan et landskab, hvor der står T-normal, H-damp. Ja. Ja. Det der damp der, det er, hvor fugtigt der er. Og hvis du udvider den, så kan du se, at der er faktisk 90% luftfugtighed. Så det er ikke alle bier, der faktisk kan bo her. Og det er noget med normale bier, kunne ikke bo her, ikke? Jamen det er det, fordi der er nemlig, hvad hedder det, jeg kan ikke huske, hvor mange der er. Jeg tror, der er tre forskellige slags, hvor at der er dry, normal og damp eller sådan noget af den stil. Så det bliver nødt til, at hvis man se herover, så skal have svampe og sådan noget. Prøv lige at komme og kigge herover. Jamen jeg skal lige sætte fakler, så vi ikke får flere skeletter herinde. Se. Vi havde Gex ind på serveren, bare lige for at vise, hvad vi har lavet på et tidspunkt. Så, ja, Gex har faktisk installeret Feed the Beast. Han er jo nok til at ikke på. Fordi han godt vil prøve at lave den her maskine, vi har her, det vil han godt prøve at lave en mere kompakt version, så han fik Grace Modus. Jeg har slettet den igen, egentlig. Jeg har slettet den igen, men det er mere. Prøv at sætte det her, hvor jeg står lige nu. Ja. Og så kig her. Kig der. Nå, fiffen. Nej, men I kan også nu lægge mærke til det, så de her bier, der er her, de skal have dagslys, og så skal de... De skal have svampe. Ja, og svampene, de kan ikke vokse. Men nu tænker I sikkert, jamen, der er jo ikke nogen svampe. De er nede under jorden. Hvor fanden er de henne? Nu kommer jeg til at slå dig. Hvor fanden var det, vi satte dem henne? De er her over på den anden side. Det kan også sige, der er cobbleship her. Jamen, nu kommer jeg også til at fjerne. Ja, nu kommer jeg til at fjerne svamp, ikke? Flot. Ja, de er dernede, der er hulrum dernede. Det, vi var sådan lidt tvivl om, det overhovedet kom til at virke under jorden, men det gør det, så det er jo... It's fine, it's okay, as long as it works. Men vi fandt også ud af en rigtig ting, fordi på et tidspunkt vil vi jo godt have data storage, og lige nu der har vi de her tønder her, og tønderne de virker sådan fint. Men Birk fandt ud af, at der faktisk var en anden slags tønde, den der hedder en deep storage unit. Og den fungerer på samme princip som tønden, at du har en sådan tønde, og så smider du bare tingene i. Men der kan så bare være, hvor er det, 2 milliarder? 2 milliarder ting. Ja, og men det kan kun være én slags ting. Ja, ligesom, jamen det er også samme princip som tønderne, ikke? Det er bare, hvis nu er folk i comments, der siger, om jeg har bygget en deep storage unit, der kunne kun være alt. Og sådan, ikke? Ja. Men hvad hedder det, jeg fandt også ud af en anden ting. Hvad var det? Prøv en gang at kigge med herover i fabrikatoren. Ja. Nu smider jeg lige noget guld ind, ikke? Nu smider jeg lige noget guld ind, ikke? Tada! Nå, sådan en... Du skal lave sådan en hardstone, eller hvad den hedder? Ja,
Det er også sådan fordi en... Du godt husker, at vi har... Altså, apropos off-cam og sådan noget, ikke? Ja. Jamen, hvad hedder det? Vi har bare slet ikke fundet noget diamant og... Nå, så vil du bare bruge minimum stone til at replicate diamant? LOL! Der var lige sådan en split sekund, hvor tingene lå ovenpå. Det havde jeg sgu ikke se før. Det lå sådan... Man kunne sådan se... Det er ikke et split sekund. Det er med vilje. Det er... Du kan godt se de der 3x3 felt der, ikke? Ja. Det er opskriften, der er i gang med at blive lavet. Hvad hedder det? Hvis nu jeg lige laver nogle pinde... Jeg prøver lige at lave det, jamen, jeg laver lige nogle pinde, ikke? Ja. Og så kigger du med? Ja, jeg kigger. Sure. Oh my god, fuck, hvor nice. Og folk, der ved, hvad den opskriften for pinden er, de vil faktisk se, det bare faktisk den opskrift, der blev vist om på. Ja, det var det. Men hvad hedder det? Det vi men, skal have nu, det er, at vi skal lave de der på tidspunkt deep storage units. Og så når vi får query i gang, så tænker jeg, jeg tror, at stå ting sammen, så er ikke sådan noget med jord og cobblestone, det kommer bare ind i dem. Ja, og gravel og jern og sådan noget. Bare jeg tror også på et tidspunkt, vi skal lave et kæmpe rum med de her tønder her, sådan, så vi bare kan gå ind og tømme kroppen med de her dash til dem, fordi nu der er ikke så alt for meget stort. Jamen, jeg ved det godt. Vi skal bare et kæmpe rum fyldt med tønder, tror jeg. Men jeg tror faktisk, at vi mangler faktisk en herover til ligesom at lave strøm. Men faktisk også, de er faktisk allerede fyldt helt op igen. Jeg tager lige halvdelen af vores... den her MFA, den er faktisk næsten fyldt helt op. Det er ret meget. Du havde en... hvad hedder det? Havde du alt det... hvad hedder det? Obsidian, du skulle bruge indtil sådan... At vi finder noget på et tidspunkt? Eller få de her til at lave noget? Bare gå ned og mine noget mere på et tidspunkt. Vi kan bare mine noget på et tidspunkt, der. Nå, men det er nemlig det, vi ikke kan, hvis jeg skal bruge din pickaxe. Min pickaxe? Til at lave et quarry. Nå, den er næsten død, faktisk. Jamen, det er lige mig. Jamen, så kan du tage min pickaxe. Take it from me! De der tre diamanter der, de er stadigvæk inde i... Og det kan godt være, det sådan, jamen, det skal være en, der er helt, eller... Jeg mener nemlig, at det var på et tidspunkt, hvor jeg prøvede at lave en, så det var sådan, nå, det er lige meget. Ja. Det kan godt være. Nå, man kan ikke pulverize aluminium. Det kan jeg ikke huske. Nej, aluminium, det skal vist... Kan man pulverize gravel? Nej, det kan man ikke, vel? Jeg kan ikke huske, hvordan man gør. Det kan jeg sgu heller ikke. Hvad sker der? Det var sådan en dør, der åbnede, og sådan her, ja, okay. Ja, det var lige en hest, der ikke vidste, hvor... Nå, hvor er jeg her nu? Okay, jamen sådan er det, de har skide heste, det ikke, altså. De kommer og tror, de bor, eller man gør i stedet. Jeg skal bare tømmes nu, altså. Væk med alt det lort. Nå, ja, jeg tog lige halvdelen af vores guld, men jeg havde allerede noget guld i mit inventory. Jeg er fuldstændig fyldt op, altså. Jamen, altså, det er også det værste ved feedvis, det er, at man bare vil fylde op på ingenting. Altså, indtil man får noget storage, altså sådan, indtil man får sådan 20 forskellige barrels, eller mere. Ja, vi skal have, lave nogle flere barrels. Så er det altså bare et helvede, fordi så er du bare sådan, hele tiden sådan... dit inventory er fyldt op med. Ikke fordi du har sådan, om så havde jeg lige sådan 10 stacks af en slags ting. Nej, det er sådan en stack af hver af forskellige, alle sammen forskellige ting. Kan vi også lave, jo, man kunne sgu da godt lave de der, hvor meget kræver de at lave de der robotter, der kunne autohøste for en? Skinner? Ja. Det kan jeg ikke huske. Fordi det går fedt, de, at... Det er lidt halvdyr. Fordi hvis det går fedt, så laver en lille glashus, og så lige pop de der Oxcrorium soil. Hvordan siger du det der, ja. Hvordan siger du det? Ja, nu skal jeg lige se det. Jeg mener, at man siger det på Sycoridite. Sycoridite, okay. Jamen, ja. Jeg ved ikke, om det er den, du kigger på, nemlig. Det er der, hvor man bruger til at plante på, ikke? Det er i hvert fald noget med. Og så fandt Birk jo den her portal spawner, men jeg... Jeg ved ikke... Vi skal i hvert fald lige læse sammen, fordi jeg kan ikke... Jeg skulle ikke helt finde ud af det. Prøv at se her. Man skulle lige, højre klik på noget, ikke? Prøv at kigge. Jeg er lige ude foran huset. Jeg skal lige en... Hvorfor kan du ikke se mig? Altså. Jeg kan ikke se dig på mappen. Jeg synes altså, det der map der, det er altså rimelig... Nå, nu kan jeg i hvert fald se dig med zoom ud igennem vinduet. Jeg skal lige have lavet noget brød. Det gør du bare. Men fordi jeg mener, det er 11 diamanter i alt, man skal have for at... Hvad skal man have, siger du? 11 diamanter for at lave query. Ja, 11 diamanter. I alt. Ja. Ved du hvad? Hvad var det, du skulle vise mig ned, eller hvad? Ja, det skal jeg. Jo, hvad er det sådan... Altså, du bruger den der minimum stone til at lave dem? Ja.
Altså, jeg kan lige sige, ja. Om vi skal bruge 10 timer på at finde... Så man kan bruge den minimumstone, og så... Goals. Noget. Men jeg laver bare lige 11 diamanter. Altså, vi har jo ressourcerne. Det ja, det er helt fint. Altså, det er jo ikke snyd på den måde, men jeg synes, altså, det er lidt snyd. Altså, det er jo ikke snyd. Du har jo fundet guldet. Det er rigtigt nok. Så, nu har jeg 11 diamanter. Ta-da. Det er nice. Og ved du hvad? Man kan gøre fuldstændig det samme med, hvad hedder det, hvad vil du synes var sådan mest svært egentlig at finde? Diamanter eller Ender Pearls? Altså, jeg vil sige... Okay, du må godt svare lidt hurtigere. Det er lige meget. Det vil jeg sige er svært, men Ender Pearls okay. Jeg vil sige, det er måske lige svært. Ja, men hvad er mest svært at finde? Jern eller guld? Ja, guld. Ja, ved du, hvordan man laver Ender Pearls? Jern eller hvad? Samme måde skrift, bare med jern. Nå, okay, på den måde. Ender Pearls. Nå, er jern, ja, okay. Fedt. Så nu har vi lige pludselig... Du fandt også en steelblock. Så jeg tror lige, at... jeg laver et query. Det er super dumt. Du laver query nu, eller hvad? Jamen, altså, vi har jo ressourcerne. Alt, hvad vi manglede, det var diamanterne, jo. Nå, det vidste jeg sgu ikke engang. Det er rimelig meget. Det finder jeg fedt nok. Jamen, helt sikkert, så kan jeg lige få lavet den her maskine færdig fra starten af. Jeg skal lave en recycler. Den har jeg godt nok set mig lave mange gange, altså. Så er det bare spørgsmålet, hvad er nemmest at lave, en plate bending machine eller en rolling machine? I don't know. Nå. Der er opskriften lidt anderledes, kan jeg se. Hvad nu? Ja, jeg sidder bare lige og shrieky biggy ding dong, ikke? Nå, shrieky biggy ding dong, det er det, du siger. Mm. Ja, jeg kender ty. Ej, hvor jeg hedder det, man. Hvad nu? Get out of my rice, altså. Hvad nu? Jamen, så skal man bruge sådan fucking blast furnace. Nej, vent. Blast furnace, det er ikke det der Greg Tech shit, vel? Det kan jeg ikke huske. Blast furnace, det er bare sådan en... Nå ja, det er bare slet ikke så svært og sådan noget. Det er bare sådan en... Men vi skal have nogle flere maskiner i det hele taget. Ja, men jeg vil sige, før vi går i gang med at lave maskiner, så skal vi altså også lige gøre plads til dem, altså, fordi at, vi skal udvide det her rum meget mere, og vi skal lave vores tøtterum der. Vi skal også finde ud af, hvad fanden maskinen skal have vores query. Jeg vil godt have det derover, hvor der er en masse marble, fordi I need the marble. Hvad? Ej, det kan ikke passe. Hvad hedder det? Har vi virkelig... Vi havde jo den der Feed the Beast server, hvor P-Dog også var med. Og, ja. Kan du huske, at det var sådan helt fuldstændig hjernedødt svært at lave en drill? Altså bare sådan helt almindelig drill. Åh ja, den kræver jo de der... Hvorfor kan jeg ikke... Hvorfor kræver den steel plates? Hvor jeg bare tænker... Ja, sådan der. Det var fandme svært at lave. Det ved jeg sgu ikke. Hvorfor... Det er sgu da mærkeligt det her, at det gider... Det der shift-klikke. Nå, men det er ikke alt. Det er ikke alt, det virker med nemlig. Nå, men den plejer at virke med compressor. Det gider den bare ikke endnu. Det forstår jeg ikke. Nå, okay, man kan også lave det på den... Nå, okay, ved du hvad, man kan også bare... man kan også bare lave den med noget andet, der bare er sådan vildt nemt. Altså, enten så kan du vælge... Du kan vælge at bygge en kæmpestor maskine, som kræver slime balls, og sådan at du laver dem om til magma cream, eller så kan du bare lige putte noget guld og noget redstone sammen, og lidt jern. Ja, det er... Your choice. Og så er det en årsbadge. Det er bare sådan, altså, det er igen grunden til, at jeg fandt den der opskrift der med minimumstone der, og jern og guld for at lave diamanter og enderpearls. Jeg har ikke tænkt på det. Det er fordi, at jeg har glemt det, for at være ærlig. Jamen, der er så fucking mange ting i Feed the Beast. Hvorfor kan jeg ikke trykke på, det var sgu da skide irriterende. Men jeg mangler også noget, kan jeg se. Jeg mangler selvfølgelig refined iron. Så nu endnu en gang. Ja, det er flere heste, der kommer ind og spørger, om de bor her, nemlig. Det var det hele vildt med de der heste der, altså. De vil bare gerne ind. Det sker tit. Jamen, så kommer de lige ind, og de mørker. Hø, hø, hø. Hvordan var det, man? Damn you horses. Damn you horse. Damn you horse. Nå, er det bare det omvendt? Ignatius gung gung gung. Jeg tror, folk er glade for, at det her det er den sidste, jeg laver, så nu kan jeg ikke se mig lave det lort med. Yeah. Jeg ved, at folk elsker det, altså. Ja, det er the shit, altså.
jeg har lavet med den der. Det var jern, redstone, glas, og jeg har stadig og glas på. Ja, spændje. Jeg tror, jeg går med. Jeg går on med. Okay. Noget jern og noget guld og sådan noget. Okay. Hallo? Jamen, det er jo bare, opskriften er lidt dyrere, men altså, det er bare sådan hurtigere, du ved. Nej! Reverse! Jeg kom til at lave, det ved jeg, når man skal lave de der Ignatius Extruders der. Så skal man bruge der noget servo, sådan der Google ting, der ligner en jetpack. Mm-hmm. Kom lige til at lave 6 af dem. Mm. Det var ikke meningen. Man kan sgu ikke lave dem her, du. Og nu har jeg ikke nok. Fuck! Det var bare ikke så godt lige. I har bare brug for rigtig mange ressourcer, og det er bare pissirriterende. Ja, jeg kender det godt. Altså, lige nu har vi 16 diamanter, men vi har ikke noget jern. Nå, jeg har lige taget noget jern. Det er tænd, man skal bruge det derfor. Kan du så ikke lige give det? Nå, nej, jeg har sgu ikke noget jern, sorry. Ja, okay. Jamen, igen. Vi skal bare ned og ligne, altså. Jeg er kun nede i hullet igen, altså. Hvorfor kan jeg stadig ikke lave den, altså? Skal du med ned i hullet, eller? Guld og jern. Jeg mangler jern, det der folk. Jamen, det er det, jeg mangler også jern. Welcome to the hullet, altså. Så tager jeg bare alt jern, altså. I don't give a shit. Jeg vil bare have den færdig. Hvorfor kan jeg stadig ikke lave den, altså? Hvorfor kan jeg sige den her? Er det? 1, 2. Nå, jeg kan kun lave 2. Hvad? Nå, det var. Hvad? Nå, jamen, det var bare mig, der lige... Fordi jeg mangler fucking pistons, altså. Har du nogle pistons på dig, eller hvad? Nej. Men jeg har 3 bikuber på mig. Det er ikke. Og der skal man selvfølgelig også bruge jern og... sten. Ja, hvad er min kogelskøb? Right my shield og... Right my balls. Altså den dag, hvor at at vi hold kæft, man, jeg bare snakker to år, altså, den er altså blevet... Hvor du på teamet, eller hvad? Jamen, jeg... det er fordi, at jeg spiller lige nu Feed the Beast Unleashed singleplayer. Og der er jeg kommet, fordi at igen, vi har diskuteret det her også på en podcast og sådan noget. Det er ikke så tit, at vi to har tid på samme tid til at optage, og at, omstændighederne er optimale. Det var da helt vildt, som de der heste kommer, mand. Apropos optimale forhold, ikke? Ja. Det var lige min mor, der vinkede farvel, ikke? Altså, det er sådan nogle små ting, der sådan, altså... Det er sgu svært at finde tid, og der har jeg bare haft nemmere ved at finde tid selv, hvor du ikke har haft tid. Det er rigtigt. Hvilket har resulteret i, at jeg startede på nogenlunde samme tidspunkt med at spille sammen med dig på den her server, som jeg startede på Feed the Beast Unleashed i singleplayer for mig selv. Sjovt. Yes. Der er jeg kommet længere. Det er rigtigt. Så det er sådan, og så jeg skal have sådan en total split personality, hvor at jeg må glemme alt, hvad jeg har lavet. Ja, det er faktisk det, jeg lærer at lave, selvfølgelig, som for den der super smarte opskrift, sådan at lige pludselig røven fuld af diamant, ikke? Ja, jamen, det er fint, altså. Men jeg skulle til at komme med nogle kommentarer med, nå ja, men du ved godt, i forhold... Nå, nej. Ikke noget, det er. Ja. Men hvad var det i forhold til hvad? At når vi først får et query i gang, men det... gør vi ikke lige forløbig, fordi at vi mangler jern, og jeg er nede i hovedet. Nå, ja, okay. Så jern. Jeg er faktisk næsten færdig med ja, når jeg kommer op igen, så skal vi faktisk til at afslutte afsnittet, og så er vores lille maskine faktisk færdig. Det har også kun taget 3 år, så får vi et quarry om lidt, og så får vi noget der 10. Og så apropos quarry og sådan noget der, i forhold til hvor meget rubber vi har nu, så er jeg fundet af, det er vel ud af kisten, der er mærket til, nede i... Jamen det er det, der er ret meget. Ja. Så får du meget mere træ ud af at gøre det med oak wood, end du gør med rubber wood. Hmm. I forhold til, hvis vi skal have quarry i gang nu, så kan vi faktisk opretholde den med en oak wood farm.
Ja. Og en masse generator, hvilket er super nice. Okay, nu skal I se her. Hvis det selvfølgelig er, at der er den slags pipes, som der er i Feed the Beast Unleashed, hvilket der ikke er. Så igen, der lavede jeg lige en rettelse på mig selv. Det er godt, du kan slet ikke finde ud af det. Nej, lige præcis. Ikke? Nå, så skal vi bare... Nå, nej, den findes ikke. Det kan godt være, når vi slutter den her serie her, vi så skal gå over til Unleashed. Ja, til Feed the Beast Unleashed. Jeg vil bare gerne... Jeg skal lige lære Unleashed at kende først. Jeg ved godt, der er mange af de samme det, ting. Altså, jeg kan jo lære dig det. Det, at, altså, det, der er med det, det er, at... der er nogle af de samme mods, men så er der nogle andre mods, og der er nogle mods, der ikke er med her. For eksempel er der ikke Gregtech, du ved, alt det, vi kender. Det kører sgu da. Hvad hedder det? Industrial Grinder og... Ved du hvad? Jeg skulle lige til at kickstarte de der generators, der er den sidste dag. Mm? Den har åbenbart kickstartet sig selv. Nå, ja, ja. Hvis du giver den strøm, så... Men det har, altså, jeg har bare ikke tænkt på det, fordi andre skulle man jo sådan kickstart-agtigt ved. Nå, nå, altså, det er også det, jeg sagde til dig, at når du først så giver sådan 4-5-6 stykker der, så godt den altså ikke. Så kører det bare, så kører det bare. Ja, det kører bare. Det kan godt være, at I skal bare sætte permanenten til MF1 der. Den er også snart ladt helt op. Altså, jeg kunne hellere tænke mig at lave en MFSU, nu hvor vi har diamanterne og rubinerne, og jeg også. Jamen, det er også finere, men det er bare mere lige nu, ikke så? Nå, ja. Så, du ved, min lille baby her, som jeg arbejder på helt fra starten af serien. Der mangler selvfølgelig en badbox der, men det ser ikke til nogen. Jeg håber, at jeg det her afsnit her. Vi ses meget snart. I don't give a shit. I don't give a shit. Med Birgi. Hej.